Okay, vi er klar til stammefasen, og jeg ved, jeg har ikke styr på, hvilken episode det her er. Det står oppe i titlen i hvert fald. Vi går videre. Vupti, vupti. Og nu laver hun ild, og så går man klar til stammefasen. Grunden til, at vi ikke ser alle de her klip og sådan noget, det er, fordi jeg faktisk er i tvivl om, hvorvidt jeg må vise dem, og så også, fordi jeg ikke gider at se dem igen. Jeg har set dem så mange gange, at nu begynder de sådan at hænge mig ud af halsen. Men vi klipper lige frem til stammefasen er gået i gang. Nu kan vi se. Non-cha-cha. Så skal man alt det her fucking lort. Klik på din hytte. Yes, jeg klikker på hytten. Ja, så skal jeg vælge hat-ikonet, det er den der. Og så skal jeg have Sonja til at se rigtig flot ud. Men det er også noget med, at alt afhængig af hvad jeg putter på. Jeg har 100 point at bruge, men alt afhængig af hvad jeg putter på. Hvorfor er farverne fucket? Sonja. Nå. Alt afhængig af hvad for nogen jeg sætter på, så får den andre features. Så vi skal have Tapper 4, fuck nu af. Mustache. Lille overskæg, ja det er flot. Nu er Sonja fandme flot. Fornørkelse. Kamp niveau 1. Sonja hun får lige militær BH på. Og så kropsbeskyttelse her. Jeg skal lige lidt ind i kroppen. Ej, den gider vi ikke have på der. Få dem på. Nej. Nej. Det er sådan noget med, at de skal helst ligesom, kunne klare sig og sådan noget. Så de får sådan nogle, de får nogle fordele ved de her forskellige ting. Så det er bare med at få banket noget lort på dem. Jeg gider ikke, at de der masker på, men så kan man bare snyde lidt, og så sætte dem, ved jeg ikke, her på skuldrene måske. Så gør dem lidt mindre. Og drej dem rundt. Hallo. Fucking virk. Sådan der. Vi har noget, health, halløj på. Indsamling niveau 2. Lad os få en wok på kroppen. Dem kan vi sætte der, og så gør vi den bare helt lille. Og flytter her, så det øger de flotte. Social er niveau 2, så vi skal næsten bare finde noget, der ligesom sådan kan udvide det. Okay, vores kamp er i 1, social er i 2, fart er i 5, helbred, bla bla bla. Indsamling er i 2. Måske vi ikke se, om vi kan. Hvad sker der, hvis vi putter noget mere på? Er den samme egentlig? Lad os lige prøve det. Var det ikke den her? Den her indsamling niveau 3. Så måske vi bare skal sætte den på ryggen af den. Og så flytte de der ørevarmere. Og der forsvandt noget social. Hvad så hvis vi sætter en til på? Nej, det gider vi ikke. Vi flytter den her om på ryggen. Drejer den en gang. Sådan der. Helbred niveau 3 sætter vi her. Nej, kan vi sætte der. Det ændrede ingenting, gør det. Nej, kun det andet. Social niveau 3. Vi kan få en lille fest på. Ja ja, den skal vi på. Det er meget flot. Oh god da da da. Indsamling niveau 2, kamp niveau 1. Lad os se hvad det ændrer. Vi skal have noget bedre kamp.
Så den mask på ryggen af den, og den også på ryggen af den. Og vi er fandme klar. Ikke med den der. Og så putter vi bare dem her på, sådan lidt hvor vi synes. Og sådan for at få hende til at være flot. Det gør ikke en skid forskel dem her. Lad os droppe dem igen. Og se om ikke det her de gør noget. Heller ikke en skid. Heller ikke en skid. Okay, fint nok. Så det gør ikke mere. Lad os lige gå ind og kigge i farverne. Så nu fik hun farve på. Ja, nu er du flot. Jeg elsker det overskæg. Skæld. Det er lige det fine overskæg. Ej, hvad sker der for baronen? Jeg er den røde baron. Ja, baron tværskæg. For helvede. Så er det, nu skal vi et eller andet. Ja, jeg kan frit bevæge det rundt. Ja, det er flot. Ja, jeg skal scroll. Skal jeg venstre for at vippe og rotere. Så er den der, yes. Mobiltasterne, ja. Kig på hytteikonet på den. Så er den der. Klik på et stammemedlem, så er den der. Klik på at trække en kasse. Tak, kan vi så komme videre? Hvordan fanden er det nu? Jeg vil gerne. Vi skal have noget mere mad. Okay, så du kan også lige fisse ud sammen med maden. Er der ikke vand i nærheden? Der er vand lige der. Ud af fisk. Der er ikke nogen fisk her. Og det var det irriterende. Ja, vi har masser af vand, men ikke noget fisk. Tak. Tilføjer vi lige en baby, fordi vi vil gerne lige have noget mere gang i landsbyen her. Lykia blev født. Tillykke med det. Kom nu. Vi skal have noget mere mad, så kan vi bygge, noget guf nemlig. Vi skal have bygget nogle instrumenter. Først og fremmest bygge træhorn, så tager vi rundt og imponerer de andre landsbyer. Når vi så imponerer alle de andre landsbyer, så smadrer vi dem. Okay? Er det en aftale? Godt. Okay, Lykia går helt amok. Kom nu, vi mangler bare 4 mere. Kom med mad til os, kom med mad. Så kører vi. Så laver vi en instrumentmager. Og så er Lykia ved at blive stor. Det er en anden landsby. Det gider vi ikke at se. Ja, de står bare og råber. Ja, det er flot. Gå hen og skaffe træhorn i spasser. Nu skal vi nemlig ned og imponere nogle af os to. Du og jeg. Vi skal ned og imponere på brune landsby. Nu ville det være fedt, hvis vi lige fik noget fart på, så vi kunne komme videre. Kom nu. Lidt røven. Nu skal vi ned og imponere den her stamme. Og så er det, vi skal trykke på træhornet her, når de beder om det. Så fløjter vi, og så kan I se, det kan de godt lide. Og igen, meget spændende det her. Så bliver vi gode under med dem, så begynder de at komme mad til os og sådan noget, det kan vi godt lide. Sådan der. Så er vi homies. Kan vi stjæle deres mad?
Nej. Vi 10 point. Vi er meget glade nu. Tilbage til stammen her. Afsted med jer. Lad os lige få nogle unger. Sådan der. Fordi så kan de komme ud og samle mad ind. Når de bliver voksne. Hende hornspilleren her, hun kan fise ud og hente mad også. Satan da. Så der er action i provinsen. Ja, det skal jeg sætte mig lige love for dig. Puh, jeg har det dårligt. Har du det? Ja. Skal jeg sparke dig? Ja, præcis 3 sekunder fra at kaste op, så det skal du nok ikke lige gøre. Nå, okay. Så lader jeg være med det. Puh, ja. Flyvefisk. Puh. Hvad fanden gør de? Oh my god. Oh my god, this is great. Yeah. Åh, det er det kraftigt. Åh, slap af. Så du den? Mm. Fuck, den var stor. Den bliver hæt, når man går ud i vandet, du. Så lader vi være med det. Kan vi ikke farme fra vores, vores dyr her? I to, gå ned og henter horn, fordi så skal vi snart ud og imponere nogle flere landsbyer. Nej, vil du være, I kan kraftedeme gå ud og skaffe noget madkage. Vi skal bruge så meget mad som overhovedet muligt lige nu. Go get food. For nu skal vi have udbygget den her landsby. Vi skal skaffe nogle våben også. 25 mad, så kan vi bygge våben. Yes. Det er meget flot. Okay, vi skal være allieret med nogle flere landsbyer. Så I tre her, og dig, nu skal vi ud og finde landsbyer. Så vi kan finde en. Meget mærkelige væsener, der drøner rundt her. Synes jeg. Jamen, hvad kan vi ligesom hernede? Vi må da kunne et eller andet. Lad os prøve at gøre et eller andet. Fuck, den er stor, den der. Så der, vi vil gerne lige spille et nummer for jer. Hvis I vil høre det. Hør, hvad vi kan spille. Ja, som vi kan. Nå, det er fordi, vi kunne imponere dem en lille smule sidst. Vi skal have dem helt i top. Så er, de vores allierede. Så burde vi have nogle flere muligheder. Der er en stamme mere, lad os fisse op. Nej, det kan vi lige så godt lade være med. Ja, det er flot, Ulla. Drøner vi tilbage og udvider byen. Så kan vi lave maracas. Så skal vi have 20 mere mad. Hvad så sker der? Jeg sagde bare noget mærkeligt. Så du klipper? Ja. Det er dejligt. Skal vi ikke bare æde den der? Hvordan skal vi... Når det får fodret dem? Nå ja, så hvis vi fodrer dem, så kan vi bruge dem i vores, på vores lille gård. Ham bag ved rådhuset, eller hvad fanden man skal kalde det. Så kan man nemlig farme. Så er der sat med fest. Hallo.
hvis I nu lige fiser ud og skaffer noget æde til flokken. Det kunne da være meget fedt egentlig, så vi står og danser. Nå, vi har bare tømt alle træerne rundt om os. Tag den der. Og hvad laver I? I står bare. Ja, selvfølgelig. Det giver meget mening. En mad fra træet, for helvede. Se, den her fase, den er sådan lidt kedelig. Det er derfor, jeg sådan prøver at skynde mig så hurtigt igennem den som overhovedet muligt. Fordi det tager så fucking lang tid, det her. Og næste fase, der skal man sådan lave en større by, hvor man skal ud og samle ressourcer og sådan noget der. Og så derefter, så er det rumfasen. Og rumfasen er lidt sjovere end den her fase, men det er satme ikke meget. Skal vi få lavet nogle, vi har plads til tre mere, så lad os se, hvad vi mangler at få lavet. Vi mangler den der, den har 20. Så lad os skynde os at få bygget den. Og så er den der. Samlerør. Healingstav. Brændende fakler. Okay. Vi kan godt lige lave en baby med det samme. Så skal du nemlig hente nogle fiskespyd, og så kan du gå ned og ordne det. Ja. Vi har kastespyd, vi har maracas, vi har træhorn. Og den her episode, den er røvkedel, det ved jeg godt. Det må I meget undskylde, men sådan er spore altså også. Det er en del af spore. For der er nogle flere unger her. Menakus blev født. Ja, det er flot. Skal udvide flokken så meget som muligt. Sig mig en gang, hvorfor fanden dør vores buddies? Sådan der. Så er vi klar. Så har vi en voksen. Du kan få lavet der maraca. Ushur. Det er flot. Og så når du har din marker, så giv to gud og skaff noget mad, mens vi venter på de sidste røvhuller. Afsted. Ikke nok mad, nej. Skaff nogle spyd, drenge. Nu bliver vi angrebet. Hvem er det, der vil angribe? Hvem er det, der er dum nok til at fucking prøve at angribe? Der kommer de. Skaff nogle spyd, folkens. Okay, de lilla kan vi altså ikke lide. Okay. Nu skal vi gå ned og fuck de lilla op med det samme, eller hvad? Hov, brudt. Ja, lad os gøre det. Så smadrer vi dem. Så kan de fucking lære ikke at fuck med os. Men det ligner heller ikke noget. Hvad fanden vil de så ind? Start med ham der, landmand. Dræber vi der. Dræb deres høvding også. Nej, lad os dræbe deres spyd, men så har de ikke noget forsvar.
dræbte min høvding. Så lad os smadre deres lort. Du skal ikke stjæle vores mad. Dit lille møgdyr. Det her pink? Det er sgu da ikke pink, det er sgu da lilla. Prøv, vi er nødt til at... Vi kan ikke afslutte den her, før vi har smadret hele deres lort. Eller hele deres lort. Alt deres lort. Kom så. Så går vi hjem, og så skaffer vi en masse mad. Og så... Ja. Jeg tror, vi sætter lidt... Jeg tror, vi sætter tempoet lidt op her. Fordi det er også sgu da fucking langsomt, prut. Er det derfor, de dør? Vil du ikke ud og skaffe noget? Vi har brug for mere at æde. Okay, nu skal tilbage til hytten. Vi er nødt til at vente, indtil vi er blevet lidt stærkere. Nej, vent lidt. Åh, gå lige tilbage. Gå tilbage. Stjæl deres mad. Og så løber vi hjem. Så begynder vi at bruge maden med det samme, de stiller det. Samme røvle der, han ikke kan tage det. Tak, så de her. Åh, hvor går det langsomt, mand. Nå, vi nåede ikke at fuck hele deres landsby op, men vi stopper her. Nej, det gør vi ikke. Vi stopper lige om lidt. Jeg skal lige finde et godt, naturligt sted at stoppe, synes jeg. Og det her, det er ikke helt i orden. Kan den ikke lige blive voksen i en fart? Det var sgu da belastende. Ah. Så kan du hente noget fiskespyd, og så kan du drøne noget af fisk. Jeg tror også, de pink, de er fattet, at de skulle lade os være. Kom så. Slap af, den går nok. Fiskespyde. Der, og så ned til vandet. Og så fisker du bare. Skal vi fandme have noget foder her? Så vil du lige hente noget mad derfor. Vi skal have banket vores stamme skal gøre stor og stærk igen. Og så tror vi skal blive buddies med dem her nede, med den grønne landsby. Og det er en helvedes fart. Okay. Prøv at, vi stopper her, og så siger vi ses næste gang. Brian from the Monk signing off. Peace.